fordi, at for første gang i Ringkøbings historie, er der blevet kåret en månedsspiller i HTH Goal Liga. Og Natasha, hun er blevet kåret af divisionsforeningen til månedsspiller i september måned. Så det har jeg fået æren af at overrække, Tas. Jo, tak. Så det er for klubben, og det er for divisionsforeningen. Så tillykke med.